Hands catch a fist, I'm your stealthy stop police. And all I think to wake my mister. J'avais le pain, sketch your face, so fucking leak. Oh, my time, and did it cease to sound your air? Or did I get a spell? For y'all ønske du var lige her. Kaffer du i bilen, når jeg får sang kommer på. Sig mig, tænker du er stadig på de ting, vi skulle have nået. Sig mig, når du hører mit navn, går din verden også lidt i stå. Eller tager jeg fejl? Rammer de ting hos dig? Eller er det bare mig? Jeg ser ham stadig på din story. Jeg troede på, han var en ven. Jeg tjekker stadig alt, I'm sorry. Skulle have bekymret mig alligevel. Jeg ved dig til, jeg ikke